Mahatma Gandhi sagde, du må selv være den forandring, du ønsker at se i verden. Tak fordi I kom. Og det var jo dejligt, at Danmark havde været neutral under 1. verdenskrig. Alle regnede med, at her var de sikre. Men der gik så lige nøjagtigt 9 år, så var vi tilbage i 1943. Og min mor måtte endnu en gang bryde op, forlade alt det, hun havde bygget op, alle dem, hun kendte, hele sit netværk, tage sine 2 meget små børn under armen og søge over Øresund om natten der i oktober. Men igen var hun fantastisk heldig, fordi hun havde en seddel med, hvor der stod en adresse i Stockholm og en person i Stockholm. Og det betød, at hun stod der i modtagecenteret i Malmø og havde ingen penge, hun havde ingen tøj til sine børn, hun havde ingenting. Så rygtedes det, at hun havde en adresse, hun havde et sted at tage hen. Og i løbet af ingen tid havde folk samlet tøj og penge ind til en, som kunne drage til Stockholm. Og så vil jeg sige, at i mangel af tid, så er penge altså rigtig, rigtig godt. Fordi der er